Det er meget vildre, eterisk, ekstra stærke, frugtbare jord. Det kan man lugte for eksempel på timian og smage den også, foruden salvie og alle mulige andre ting. Så er der en nyopbygning herovre. Ja. Hold da, hvor er den flot, ikke en stor fucking bil, mand. Sort og orange, det må kun lide dig. De lever på solskærm. Jeg drømte om sommerfugle i nat. Og så havde jeg sommerfuglene, de satte sig på mig. Og den her endnu mere frække, en Red Russell hund. Jeg viser den til mine venner. Kan du høre dem? Det er sådan, man skulle bo. Alle i fremtiden. Jeg troede, de var herovre, lammene. Nej, plejer de ikke at være der, når de er udenfor nu. Det ville være en fantastisk glæde, en perfekt autonomi, specielt for sandheds- og frihedsfolket, at de gjorde alt det her. Det var det, vi skulle have gjort i går, for 10 år siden. Derudover ikke mindst, det er alt afgørende for at kunne bo sammen, med terapeutisk indre lodret arbejde.